gør i Hornbo Hage Consult, er at give lederen indsigt i, hvordan magt fungerer i virksomheder, og indsigt i magtens grundlæggende teknologier og dens virkemåder. Vores job er nået, når lederen er i stand til at identificere de mest grundlæggende magt- og modmagtsteknologier i enhver situation, og dermed kunne forudsige, hvor virksomheden er på vej hen. Hvis du selv er leder, og dermed udøver legitim magt, er det vigtigt for dig at vide, hvordan magten fungerer. Især den skjulte magt, det vi kalder kryptomagt. Og endnu mere interessant er det at vide, hvordan modmagten fungerer, og modmagtens teknologier, og hvordan modmagten påvirker arbejdspladsen og virksomheden. Vores kursister lærer at navigere i komplekse magtsituationer, men uden at umyndiggøre lederen. Problemet med magtteknologier er, at selvom vi identificerer 20 velkendte magtteknologier i en bestemt situation, så kan jeg ikke garantere, at vi undgår problemer. Vi har stadig brug for lederens vurdering af situationen. Der er ingen fast definition på, hvad magt er. Siden Machiavelli skrev Fyrsten, har der været mange magtteoretikere med mange forskellige vinkler. Men hvis man siger, at magt handler om, at A kan få B til at gøre noget, som B ellers ikke ville have gjort, og hvis man siger, at magt handler om de processer, der kontrollerer vores valg i et felt af flere valgmuligheder, så er man nok ikke helt ved siden af. Hornbo Hage Consult beskæftiger sig i dag kun med kurser i magt og magtforståelse. Det handler om at kunne navigere i komplekse magtsituationer. Vores koncept hedder Power Relations Management. Filosofien bag Power Relations Management er, at udøver man magt, så bør man vide, hvordan magt fungerer. Magt uden viden er magt uden ansvar.